Men jeg tror, vi vil bede den første om at komme herop, og det er Lars Bornes Silkeborg. Tak til Yde for en god beretning, hvor det klart bliver markeret, at hvis de voldsomme besparelser på biblioteksområdet skal høre op og erstattes af noget mere progressivt, så er det noget, der skal foregå lokalt. Det gode og det moderne, det gedigende folkebibliotek, det skabes i den enkelte kommune. Og med Vincent Hendricks ord, så skal kampen for det oplyste demokrati føres lokalt. Det er i øvrigt samme sted som opgøret med det pluralistiske, eller den pluralistiske ignorance finder sted. Hvis I er enige i dette udsagn, og det er I jo nok, for det er jo sådan noget, vi går og siger til hinanden, så vil jeg bede jer om, og det er selvfølgelig politikerne, jeg vil bede jer om at vise det i den valgkamp, som jo allerede er startet, og som kulminerer i november. Jeg vil bede jer om at gøre lige præcis udviklingen af jeres folkebibliotek til et lokalt tema. Hvis I gør det, så lover jeg, at vi andre, vi skal nok fodre jer med fakta og putte vitaminer ind i jeres valgkamp. Og så Dan Arnløv har bedt om ordet. Alle indlægsholdere, vi har hørt, alle standen, vi har hørt, alt hvad vi læser om bibliotekerne, siger, at bibliotekerne er inde i en brydningstid. Vi er i forandring. Alt bliver forandret. Bibliotekerne skal forandre sig også for at følge med. Alligevel så sidder vi og diskuterer lokalt, regionalt, om vi skal nedlægge vores biblioteksforeninger. Vi kan se, at en fjerdedel af landets kommuner ikke længere er medlem af biblioteksforeningen. Det er et paradoks, vil jeg have lov at sige. Jeg deler ikke formanden, nu skal formanden høre efter, for det bliver kritik af hans indlæg i en øjeblik. Jeg deler ikke formandens udsagn om, at det er manglende solidaritet. Jeg tror, at man bliver ved med at sige, at det er bare solidaritetsspørgsmål, der er gældende her. Så kan vi ikke risikere, at man bliver siddet op i elfenbenstolen og være solidarisk med sig selv til sidst. Og det nytter ikke ret meget. Jeg tror, vi er nødt til at fokusere på, hvad det er, bibliotekforeningen kan, vil og skal. Vejle Kommune skal jeg med samme sige, som jeg repræsenterer, der kommer fra. Vi er med i biblioteksforeningen, så længe jeg har noget, skulle have sagt. Fordi vi synes, det er vigtigt, og fordi personalet i bibliotekerne får et fantastisk fagligt fællesskab. Det er det hovedafgørende argument for, at vi er medlem. Politisk får jeg noget ud af det. Jeg møder nogle rare mennesker en gang om året, og jeg flere gange om året. Det er jo altid dejligt. Men jeg møder ikke så mange politikere på de regionale møder, fordi de ikke tillægger det særlig stor betydning. Og så ser jeg på sådan et overskud som det her. Jeg forstår faktisk godt, hvorfor politikerne ikke hopper fra. Når man i går leverer et dokument, der hedder Digitale Principper, en 7-8 er der, uden beskrivelse, bliver lagt ud af dagen, før man skal debattere det, og siger, her er det, vi mener, her er det, vi mener ud, formentlig på en pressemeddelelse om en time eller sådan noget, altså for hurtigt Michel, han er på tasterne, så synes jeg ikke, man tager politikerne alvorligt i en forening. Jeg synes, det er et dårligt proces. Jeg synes, det er for dårligt, at man ikke har lavet en bedre debat af de her principper. Jeg er klar over, at diskursen har været der i årevis rundt omkring. Men det er øjeblikket, man forfatter sådan en række apper. Så må der være en debat, så målretter man debatten, og så bør man også sende ud i kommunerne, så man kan debattere. Det er jo det, man efterlyser konstant. Det er, at man tager biblioteksforeningen og biblioteksdebatten alvorligt ud i kommunerne. Alligevel så har man fået skært en glimrende mulighed med det her, ved man bare smider sådan et dokument ud og bruger et kuppe en række principper ud til forsamlingen her. Det havde været en glimrende mulighed for os at få diskuteret det ude i kulturudvalgene og byrådene. Og rent faktisk få inddraget biblioteksforeningen i det daglige politiske arbejde. Den smed vi på jorden. Jeg håber, jeg ved godt, at principperne eller beretningen er til afstemning eller noget som helst ud over debat her. Jeg håber meget, at man i forretningsudvalget vil overveje at tage sine principper tilbage. Og måske overveje, om man ikke kunne lave en kvalificeret debat i de principper. Det er nogle ret afgørende emner, der er i de her principper. Det kan forandre vores samfund, biblioteksamfund, bogsamfund, rettighedssamfund, markant. Jeg synes ikke, det er godt nok. Og jeg synes, man har smidt en mulighed på jorden,
som er ærgerlig. Og jeg håber virkelig, at I vil tage det til at trække det tilbage, og så måske lave en ny debat runde på det her. Det var mine ord. Tak. Det næste er Mark Dreyer Christensen. Hvis udviklingen den fortsætter, som vi har oplevet den de sidste år, så går Biblioteksforeningen en krank tid i møde. I januar 2010 der var der 88 kommuner, der var medlem af Danmarks Biblioteksforening. Og i januar 2014 der er det estimeret, at 74 kommuner er medlem. Det er usolidarisk. Det var formandens simple kommentar til det. Og det kan man mene. Og der er også et vist element i solidaritet i at gå i forening og i fællesskab løfte dagsordner. Men man kunne også vælge den vinkel, at det kunne være, at Biblioteksforeningen ikke var interessant nok for kommunerne. At vi var kommet i en situation, hvor man som kommune både kunne spare nogle penge, og måske ikke nødvendigvis mistede den biblioteksfaglige indsigt, mulighederne for strategisk arbejde med dannelse og læring i sin kommune, uden at være medlem af Danmarks Biblioteksforening. Det er simpelthen ikke acceptabelt, at vi bliver ved med at miste medlemmer, og at svaret tilbage er, det er fordi folk er usolidariske. Danmarks Biblioteksforening er nødt til at kigge indad, er nødt til at gøre sig selv bevidste, hvad er vores værdi for kommunerne? Hvad er det, der gør det unikt at være medlem af Danmarks Biblioteksforening? Hvad er det, vi får, som er unikt, som man som kommune simpelthen er nødt til at være en del af? Vi bliver ramt af vores egen mentalitet. Vi bliver ramt af vores tilgang, vi bliver ramt af vores grundholdninger om fri og lige adgang, og det gælder jo også for kommunerne i rigtig mange sammenhænge. Vi har den grundlæggende holdning i den konservative gruppe, at man i bedste fald skal efterlade en organisation i samme, gerne bedre stand, når man overdrager den til ny ledelse. Næste år der skal der diskuteres ledelse igen i Danmarks Biblioteksforening. Og der er det meget vigtigt, at den generalforsamling, der mødes, er lidt mere visionær den her gang. Vi har brug for at få gjort op med mange års tilbagegang og med en svag udvikling i Danmarks Biblioteksforening og i relevansen for medlemskommunerne. Vi har sat mange væsentlige dagsordener og gør det fortsat, det vil jeg også vende tilbage til. Og den bibliotekspolitiske debat, den er rødglødende i Danmark for tiden. Og det er derfor også et paradoks, at medlemskaren den svinder ind. Og det er der kerneydelsen den måles for en forening. Og derfor har det ikke været godt nok. Det er faktisk meget kritisabelt, og det er den konservative gruppe i Biblioteksforeningen meget bekymret over. Dan talte om elfenbenstårnet, så vidt vi er måske ikke gå, men vi er nødt til at kigge indad som forening, når vi mister medlemmer, og ikke bare pege fingre af dem, der træffer valg ud fra begrundelser og baggrunde i lokale politiske beslutninger. I den seneste tid der har vi diskuteret intensivt digitalisering. Det kommer vi til at gøre mange år fremad. Det er en vidunderlig og krævende og meget, meget spændende diskussion. Repræsentantskabet blev i går præsenteret for en række principper. Spændende principper indeholder stor værdi og en oplagt mulighed for debat om begrebet fri og lige adgang til viden, lånemuligheder og materialer. Men hvilket anker har den her debat? Hvor dybt stikker den, og hvordan vil den påvirke omverdenen? Formanden sagde i går, at det vil skabe stor debat i vores samfund. Det tror vi sådan set er rigtigt. Måske endda så stor debat, at det kan skabe splittelse. På et tidspunkt der var Danmarks Biblioteksforening ude med et signal om, at DB ville være den samlende platform for digitaliseringsdebatten. Det er her, vi skal være med. Vi inviterer ind. Kom og vær med. Lad os finde løsninger sammen. Fra kommuner til rettighedshavere. De principper vil skabe uro. De vil skabe kritik, og de sender ikke et signal om et DB, der er en samlende figur. De sender et signal om, at vi er klar til med loven i hånd at bruge den tvang, som ophavsretslovgivningen den har givet os indtil nu, og have den samme tilgang til andre materialer. For det konservative udgangspunkt og på baggrund af gruppemødet, der må tilgangen være, at det må være forretningsmodellerne, vi må ind og diskutere. Vi må have fat i en ordentlig og sober debat med rettighedshaverne om,
Hvordan vi i fællesskab kan sikre, at borgerne får de materialer, de skal have og skal have mulighed for. Uden at det er kommuner og stat, der skal betale for udviklingsarbejdet. Og uden at vi krænker de rettigheder, der er hos forfattere og hos ejere af værker. Det må være den ordentlige måde at gå til det på. Og ikke en billig popsmart at-punktliste vedtaget hui-hej i et forretningsudvalg. Hvis den her principskitse den bliver gjort til offentlig debat, så må den konservative gruppe understrege, at det kan vi ikke billige, og det vil vi også meddele offentligheden. Det er vi ikke en del af på et så uoplyst grundlag, på så svag en debat med så væsentligt et spørgsmål, med et formål, der kun kan skabe strid og ikke løsninger. Det er den nemmeste kunst i verden at skabe debat. Den svære kunst er at skabe løsningen. Og Vagn Yttes adfærd skaber ikke løsninger, den skaber debat. Og det kan det Konservative Folkeparti på ingen måde billige. Vi står over for nogle væsentlige og meget store udfordringer. Senest med oprettelsen af DDB, som bliver en dyr affære. Aarhus og Københavns Kommune var tidligere på sidste år ude med en kort melding om, at det kunne da godt være, at hvis vi fik halvdelen af det beløb, det kommer til at koste, så kunne det være, at vi skulle bygge den infrastruktur, og så kan vi bare gå i gang. 44 millioner, det er det, infrastrukturen er vurderet at komme til at koste, finansieret af stat og kommune. 5 kroner per indbygger. Vi giver allerede fra offentlige midler 90 millioner kroner til DBC. Prøv lige at sætte det beløb op imod de godt 200 millioner, der er blevet brugt på materialer sidste år. Det er rigtig, rigtig mange infrastrukturmidler. I en samarbejdsaftale nu vel, konkurrenceudsættelsen, den har man valgt at negligere i den her sammenhæng. Vi skal være opmærksomme på, at vi ikke får skabt infrastrukturelle papirtiger, hvor kommunerne oplever at aflevere flere midler til infrastruktur end til biblioteksmaterialer, og dermed underminerer muligheden for at få et aktivt materialevalg og et bibliotek, der er til gode for borgerne og ikke bare til gode for bureaukrater. Jeg er bekymret for den udvikling, vi står overfor. Jeg er bekymret for de omkostninger, der er forbundet ved. Jeg er bekymret for det infrastrukturpres, der ligger på økonomien. Det er ikke bibliotekets kerneopgave at finansiere infrastruktur. Det er at levere materialer. Og jeg er ikke sikker på, at det er den rette vej, vi er på vej henad. Når vi mødes næste år, så får vi muligheden for at tage en grundig debat, baseret på året, der er gået, kigge hinanden i øjnene og forhåbentlig vende skuden og bringe DB til ny fremgang og ikke de 4 års tilbagegang og tristelse, vi har oplevet med den nuværende ledelse. Det Konservative Folkeparti ser frem til den diskussion til næste år, og vi vil også gå aktivt ind i debatten om de her principper, især hvis de bliver udlagt sådan, som formanden og næstformanden har intensiveret. Tak for ordet. Og så er det Erland Kolding Nielsen. Ja, jeg blev pludselig betænkelig efter den forrige taler for at gå på talerstolen, fordi jeg vil nødig opfatte sådan, at jeg optræder i en politisk sammenhæng. Mit navn er Erland Kolding Nielsen, og jeg er chef for Det Kongelige Bibliotek, blandt andet Danmarks Nationalbibliotek. Og når jeg går på talerstolen, så er det for en kommentar til den debat om fri og lige adgang til al information, som jeg så formuleret som et princip. Jeg er politisk neutral i denne sammenhæng i forhold til Danmarks Biblioteksforening. Jeg er medlem af gruppe B og har altid været det. Jeg vil nødig opfattes som politiserende, men jeg vil gerne her sige eller give Danmarks Biblioteksforening et godt råd. Bibliotekerne er ved at gentænke sig selv og redefinere sig selv i den digitale verden. Det er meget vanskeligt. Og det har også gjort forskningsbibliotekerne, det gælder fortsat forskningsbibliotekerne, det gælder alle kulturinstitutioner. Og formanden fremlagde i sin mundtlige beretning, at biblioteket skulle være indgang til det digitale samfund. Alle principperne kan jeg overordnet være fuldstændig enig i. Herunder også at arbejde for, at alle borgere får fri og lige adgang til digitale ressourcer, uanset hvor de bor. Ja, den formulering er i orden. Men hvis den så, som jeg så et sted, bliver skærpet til fri og lige adgang til al digital information, så er man ude på et skråplan.
For det kan ikke lade sig gøre. Det kan det hverken af økonomiske grunde, eller af ophavsmæssige, eller af datalovgivningsgrunde. Og en række af disse grunde er Danmark ikke engang selv herre over. Det, der er problemet, er jo ikke al den, ikke den frie adgang til al den litteratur og information, der man kan, alle kan finde på Google. Det er adgangen til den, del af informationsverdenen, som koster penge, og som er produceret, og som er beskyttet af ophavsret, eller den del af informationsverdenen, som er bevaret og har problemer med datalovgivning. Og dertil kommer så, at netop denne del af informationsverdenen er dyr, og er faktisk, hvad ikke alle jer, der ved her og måske har tænkt over, faktisk er den dyrere end den fysiske verden på mange punkter. Det er et paradoks, men der skal betales mere for adgang til denne del af informationsverdenen i den digitale verden, end i den fysiske, hvis man skal have bare det samme, og i hvert fald, hvis man skal have mere. Alene af den grund kan man ikke skærpe princippet om fri og lige adgang til digitale ressourcer til at digital information. Men så jeg også, at det er blevet tolket, og det er blevet formuleret sådan, at denne frie og lige adgang til al information er det samme som fri låneret. Det vil jeg gerne have defineret. Hvad mener man med fri låneret i den digitale verden? Altså, er det en overførsel af princippet fra den fysiske verden, som jeg er helt enig i, til den digitale verden? Hvis det er det, så er man ude på et skråplan. Det kan alene af ophavsretsmæssige grunde ikke lade sig gøre, og Danmark er ikke uden videre herre over det. Sagen er jo den, at den fysiske frie låneret, den er baseret på, at man har købt ejendomsretten og dermed udlånsretten til fysiske eksemplarer. Det er meget svært i den digitale verden. Og jeg kan illustrere problemet ved at sige, at intet folkebibliotek kan få, og man kan ikke engang indføre det ved lovgivningen, fri låneret til de 500.000 digitale bøger, som det Kongelige Bibliotek nu har købt adgang til, eller købt ejerskab til, som universitetsbibliotek. Det kan ikke lade sig gøre, uden at der betales og indgås særskilte aftaler. Så derfor vil jeg sige, at når man så ser det modsætningsvis fra de brancher, vi skal samarbejde med deres synsvinkel, så skaber denne ureflekterede overførsel af definitionen fra den fysiske verden til den digitale verden kun modsætninger. Og jeg siger på forhånd, det kan ikke lade sig gøre. Vi må gentænke og redefinere begrebet fri låneret, eller opgive det som sådan. For der kan ikke blive fri låneret til alle disse ting til enhver tid for alle, hvis ikke man vil betale meget store beløb, eller flytte sig fysisk. Det er paradokser, men det er virkelighedens verden i den digitale tidsalder. Den er fuld af paradokser. Tak for ordet. Tak for det, Mona Mads. Det er meget sjældent, at vedtægtsforslag, som har været igennem hele forberedelsesmøllen, bliver stemt ned på en generalforsamling, og det sker nok heller ikke i dag. Men ikke desto mindre vil jeg som Don Quixote nærmest kaste mig ud i en kamp mod vindmøllerne og anbefale, at vi stemmer det ned. Det er der forskellige grunde til. Nogle af dem er vigtigere end andre. De mindst vigtige, de handler om, for eksempel, at jeg synes ikke, det nødvendigvis er en god idé kun at have generalforsamling hver fjerde år. Det er meget lang tid, hvor medlemmerne ikke har mulighed for at være med til at korrigere kursen, hvis man synes, der er brug for det.
Og så hjælper det ikke meget, at man holder et såkaldt bibliotekspolitisk topmøde indimellem. Der tænkte jeg jo på, hvad er et bibliotekspolitisk topmøde? Er det bare sådan nogen som os, der sidder her? Fordi så er det vel egentlig en voldsom devaluering af ordet topmøde, er det ikke? Ja. Vi er i gang med debatten om formandens beretning. Vi får mulighed for at debattere vedtægtsændringen okay. senere på. Jeg kan lige gøre det færdigt, men mere. Okay, men formandens beretning indeholder vel også vedtægterne? Skal vi ikke tage dem med det samme? Okay. Ja, men nu kommer jeg helt ud af tanken. Jo, uanset om det så bliver generalforsamling eller bibliotekspolitisk topmøde, så synes jeg, der skal være en ny prisstruktur på dem. Jeg synes, det er forkert, at man ikke kan få lov til at deltage punktvis i møder som det her, hvis man nu bare har interesse i et debatemne eller en udflugt eller et møde. Så bør det være muligt, at man kan deltage og betale for det, frem for at man skal betale mindst 3200 kroner for at deltage over 2 dage inklusive festmiddag. Det er noget pjat. Regionsforeningerne. Jeg ved ikke, om det er nogen god idé, at det bliver sådan mere løst i fugerne. Jeg tror egentlig, at regionsforeningerne kunne have en vigtig rolle i at revitalisere foreningerne og foreningen, hvis de blev mere vitale. Og en af de ting, der kunne gøre dem mere vitale, det var netop, at man fik nye unge medlemmer ind, som Kirsten Bohl også talte om på Gruppe B's generalforsamling. At vi skal have vækstlaget i bibliotekerne frem, altså de unge ansatte. Men samtidig skyder foreningen sig i egen fod med det forslag, der er lagt frem, som gør nogle af medlemmerne til ikke bare 3. klasses, men helt uden for andre klasser. Det jeg taler om, det er det nye forslag om, at hvis man er personligt medlem i gruppe B, men ikke er tilknyttet et bibliotek, som er medlem, så har man ikke stemmeret, og man er ikke valgbar. Det er simpelthen en hån. Jeg kan godt se begrundelsen for, at man måske ville straffes nogen som mig, hvis man mener, at det er mig, der har fået solrød meldt ud af Danmarks Biblioteksforening. Men hvorfor skal der være kollektiv afstraffelse af alle mine ansatte? Hvorfor skal de ikke have de rettigheder, der kunne tilkomme dem, hvis de nu havde lyst til at engagere sig i foreningen? De har ikke haft nogen indflydelse på det. Hvorfor skal pensionister, som jo stadigvæk i vores dag kan være meget kvikke og aktive personer, som i et helt liv har interesseret sig for biblioteksvæsenet, hvorfor skal de fratage stemmeret og valgbarhed? Og hvis man er en ung bibliotekar, som måske i en periode er arbejdsløs, så har man heller ikke stemmeret eller valgbarhed, selvom man måske havde tid til at engagere sig i foreningen på det tidspunkt. Jeg synes, det er helt, helt forkert. Og alene af den, det er den vigtigste af dem. Og den hænger sammen med, at jeres formål er netop at skabe den faglige dialog mellem politikere og fagfolk, og rekruttere fagfolk bredt også. Alene af den grund synes jeg, at vi skal stemme vedtægtsforslaget ned, når vi kommer til det senere. Tak. Jeg har nu 4 indtegnet til kommentarer til formandens beretning, og så vil jeg lige høre, om der er andre til det punkt. For ellers vil jeg lukke talelisten der, og så kan formanden kommentere. Og så derefter går vi over til vedtægtsændringerne, og der vil så blive mulighed for at indtegne sig som til debat igen. Er der andre, der ønsker ordet? Ellers lukker jeg. Og så er det Sten Andersen fra Aarhus. Tak for det. 2 konservative har kastet sig ud i debatten om medlemsnedgang. De er bekymrede, siger de. Jo tak, men kommer de med nogle løsninger? Umiddelbart. Det er en væsentlig diskussion, men det kræver måske også nogle svar. Så jeg vil prøve med en lidt mere konstruktiv tilgang. For en gang imellem, der får man jo stillet det spørgsmål, hvad får man egentlig for medlemskronerne i DB? Jeg tror faktisk, man skal vende noget om og tænke på en anden led. Hvad vil der ske, hvis man ikke betaler de godt 100.000, som man i gennemsnit betaler per kommune? Hvad skulle man stille op,
uden DB i Svendborg, Slagelse og Sønderborg og alle de andre medlemskommuner. Hvis ens kommune helt alene skulle forholde sig til e-bogs afregning, ville man så ikke være mere sårbar over for store forlag, store IT-firmaer og deres løsninger? Og vil det ikke betyde, at de sparede 100.000 om året blev til det dobbelte i udgifter? Eller måske det tredobbelte? For hvad skulle man ene kommune gøre, hvis markedet smækkede døren i og kun tillod udlån af bagkataloger eller smal litteratur? Eller hvad skulle man gøre, hvis idéerne omkring de nye udfordringer på biblioteksområdet ikke havde en platform, et mødested? Skal man tilbage til at sidde hver for sig? DB er også et mødested. I IKAS Brande kan man rigtig meget. Det ved jeg, fordi vi lige har uddelt en pris til dem, en innovationspris. Men med DB, der har vi også en platform, som er fælles. I kan sprænde kammeraten, men kan de gøre det helt alene? Kulturpolitik laves jo i Folketinget. Og her skal man agere. Og man skal ikke agere som enkelt kommuner, men det, vi ellers har her, det er, som kan agere, det er KL. Men hvor tit tror I, at KL's børne- og kulturudvalg har bibliotekerne på dagsordenen? Jeg har tjekket det igennem de sidste 3,5 år. Det skete én eneste gang. Det var, da man diskuterede DDB. DB arbejder målrettet med Folketinget, deltager i høringer, arbejder konstant med at være i dialog med kulturpolitikere. Kan man gøre det alene? Eller skal man bruge mere end 100.000? Debatten i medierne, den er der. Der er masser af brændende platforme, og de er også initieret af DB. Det er, fordi der er noget at debattere, og det er også fordi, at DB er i stand til at sætte dagsorden. På repræsentantskabsmødet blev der vist en lang række af de debatter, som DB har været med til at sætte i søen, og som DB også har været katalysator for. Det er vigtigt. Det kan man ikke gøre. Det kan man selvfølgelig godt gøre som enkelt kommune, men hvor meget har man så egentlig at have den debat i? Så tænk, hvis DB ikke fandtes. Hvad så? Derfor skal vi ikke hele tiden... Det er fint at diskutere og kritisere, men vi skal også være konstruktive, og så skal vi også se lidt på, hvad vi i virkeligheden kan i fællesskab. Signe Helberg. Jeg kommer fra Frederiksberg. Der er vi rigtig glade for vores biblioteker, og vi er sådan set også glade for at have Danmarks Biblioteksforening. Vi er til gengæld ikke ret glade for forlagene, de store forlag, som har store formuer, stor magt, og som sætter ublu priser på e-bøger. Vi er her alle sammen i dag, fordi vi elsker bibliotekerne. Så min opfordring er sådan set, at vi står sammen politisk og bekæmper dem, der har magten derude, og som modarbejder bibliotekerne og den udvikling, vi er i med digitaliseringen. Jeg synes, vi skal stå sammen om at være enige om, at det er borgernes interesser, vi varetager, og borgernes interesser, det er at få en fair adgang til e-bøger og andre digitale materialer. Det sker ikke i dag. For mig er valget lige fremt. Er det kapitalens interesser, vi vil varetage, eller er det folkets interesser? Jeg er socialdemokrat, så for mig giver svaret sig selv, men jeg har taget ordet i dag for at komme med en opfordring til Biblioteksforeningen om, jeg synes, tiden er til at skrue bissen på og vælge klar side, og også søge alliancepartner der, hvor de er, fordi over i Undervisningsministeriet kæmper de den samme kamp mod forlagene, som tror, de skal tjene kassen, på at sætte strøm til deres fysiske lærebøger.
Og der har man afsat 500 millioner kroner jo til digitalt indhold. Jeg synes, det er en glimrende anledning til at lave en alliance på tværs af områder og prøve at se, om vi ikke kan få magten lidt tilbage fra det store forlag. Tak for ordet. Jørgen Bryge Rasmussen fra Silkeborg. Jeg har i mange år været fortaler for, at Danmarks Biblioteksforening skulle være en aktiv og en mere aktiv stemme i den kulturpolitiske debat i Danmark. Vi skulle så at sige, for at bruge det billede, mere ud over rampen. Det synes jeg, at vi har været at komme. Særligt synes jeg, at vi er kommet det i de sidste 3-4 år. Måske skynd mig at sige, fordi jeg ikke ved, at jeg også er medlem af forretningsudvalget, så jeg synes jo også, at vi er skide gode i forretningsudvalget til at sørge for, at debatten, men det synes jeg først og fremmest, at sekretariatet også er. Jeg synes, at det lykkedes os i højere grad end tidligere at være med til at præge debatten. Når man præger debatten, så siger man jo ikke nødvendigvis det, som man så måske ender med og også synes kan være i orden, men man i alle gode, hvad skal vi sige, processer, der spiller man ud med det, der er ens synspunkt. Og så ved man godt, og det ved de af os, der er politikere, at så skal man nogle gange lave kompromiser, og det kan jo også nogle gange være i orden. Men Biblioteksforeningen skal ikke som sådan starte med kompromis, og så sagt baglæns. Jeg synes, det er vigtigt, at vi er offensive. Og det vil jeg i al beskedenhed sige, at det synes jeg, vi har været de senere år. Jeg synes, det er dejligt at høre, særligt det sidste indlæg fra Signe Helfand, som siger, at det, der er formålet, det er lidt en kommentar også til Erling Kolding, det kan godt ske, at lige nu ikke er så nemt at gøre op med de kommercielle interesser, der er i forlagsbranchen, og heller ikke på den digitale del af forlagsbranchen. Men opgaven må være, eller kampen må være, at prøve på at gøre det mere muligt for bibliotekerne at tilbyde flere digitale materialer og services, end det er i dag, og også med den økonomi, vi har i dag. Så målet må være at gøre det, som vi også lægger op til i de digitale principper, som vi diskuterede i går, eller vi præsenterede i går i repræsentantskabet, og som vi forinden havde diskuteret i forretningsudvalget, som vi i en periode, over en længere periode, har diskuteret. Så jeg synes, at det, som vi kom med i repræsentantskabet, og som vi gjort, fordi kvikke læsere kan konstatere, allerede har lavet om til, udover at sende det ud offentligt, så har vi også lavet en forklarende pressemeddelelse, så man kan faktisk, man behøver ikke være i tvivl om, hvad det er, der ligger i de principper, vi meldte ud, eller vi har meldt ud. Derfor bliver jeg sådan lidt, selvom jeg godt kender Mark, så bliver jeg alligevel lidt ked af, at jeg skal skrue så meget op for retorik, som du ellers er god til, Mark. Men jeg synes, altså, her synes jeg bare, at det løber af med dig, når du faktisk får sagt, det er en nedgangstid for Danmarks Biblioteksforening, derfor har ledelsen gjort det dårligt. Man kan vel vente nok at sige, det er jo fordi rigtig mange kommuner er klemt på økonomien, at så får nogen lige pludselig øje på det her kontingent, man betaler til den her forening, og så siger man, om så kan man måske også melde sig ud der. Det er jo ikke nødvendigvis, fordi ledelsen af Biblioteksforeningen har gjort det dårligt. Jeg mener, som jeg sagde før også, at vi faktisk har været fint fremme over rampen. Men det var lidt tankevækkende, at I har haft et rigtig godt møde hos de konservative, så både Dan Arløv og Mark Correa får jo så virkelig svinet Biblioteksforeningen til, og alt hvad vi siger og alt hvad vi gør, ligesom jeg kan huske, der var nogen, der sagde engang om mænd, og altså, det var vist kvindebevægelsen, der sagde, at mænd havde egentlig kun to fejl, alt hvad de siger og alt hvad de gør. Og det er næsten det, I siger om Biblioteksforeningen også. Den synes jeg ikke. Jeg synes faktisk ikke, at I kan være det kendt. Og måske, når du så, Mark, slutter af med at sige, et billigt og popsmart ark at punkter. Det mener du ikke, vel?
Det er faktisk nogle rigtig gode gennemtænkte principper og gennemdrøftede principper, som er lidt provokerende, og det er så provokerer jeg til at synes, at vi er dårlige. Men jeg mangler egentlig at finde ud af helt præcist, hvor I var uenige, udover at I synes, det var billigt og postmart. Men jeg kan så sige på egne vegne og også på min partigruppes vegne, at vi er faktisk rigtig godt tilfreds med, at Biblioteksforeningen er fremme i skolen, også i den digitale debat. Så jeg ville egentlig også have sagt noget om vedtægterne, men det gør jeg så senere, så jeg har taget selv med afløbet med sig dirigent. Hav Østergaard Jensen. Tak. Nu er jeg også valgt at tage ordet. Jeg vil sige et stykke hen ad vejen det samme som Signe Helberg fra Frederiksberg. Først vil jeg sige, at jeg kan godt forstå kritikken af, at de her principper ikke har været sendt ud. Ikke fordi jeg er uenig, men det er jo fuldstændig rigtigt, at der er blevet forpasset en mulighed for at diskutere bibliotekspolitik ude i de kulturudvalg, vi synes blander sig for lidt i bibliotekernes verden, og som er for lidt til stede her. Ikke? Og det er jo ærgerligt at forpasse en mulighed. Det synes jeg, vi skal være mere opmærksomme på fremover. Og så sende tingene ud, så vi kunne også i den næste kommunalpolitiske samling sådan promovere nogle diskussioner, der har med biblioteket at gøre. Tag de muligheder, der er for det. Jeg er sådan set enig i det, i indholdet, i principperne, og jeg synes også, vi skal vedtage dem. Og trykke de forlag på maven ret hårdt, som i den grad tager læserne som gidsler. Jeg er ret sikker på, at de gør i egen rede i forhold til det her spørgsmål, hvor de gør det så dyrt, for læsere at have tilgang til e-bøger. Altså min bekymring er, at de 50% af biblioteksbrugerne, som vi gerne vil have, skal være biblioteksbrugere, der ikke er det i dag. Altså de andre 50% skal nok få fat i e-bøgerne, og skal nok få adgang til alt den digitale og alle de her ting. Men de 50%, som vi ikke har fat i i dag, det må være vores fokus. Ikke? Og der synes jeg, forlagene tager dem som gidsler, og derfor synes jeg også, at vi sådan i en eller anden, sådan, jeg synes, vi skal have konsensus omkring det her, være enige i målsætningen, men jeg vil meget gerne have, at vi også er enige om at være lidt hårde ved de der forlag. At vi som forening skaber en alliance af biblioteksfolk, af politikere og i høj grad også af forfatterne, som også er taget som gidsler af forlagene på det her. Og for lavet et eller andet mere offensivt tryk på forlagene i forhold til, at de åbner for deres e-bøger. Det er fuldstændig grotesk, hvor billigt man kan købe det andre steder. Hvis man vælger engelske e-bøger eller noget andet på nettet, så får man det ikke foræret, men tæt på, og det køber, så er det dit eget. Her der snakker vi om, at man låner det ud i en kort periode, og det er dyrere end at købe bøger, e-bøger på andre sprog. Ikke? Vi havde inde i hvorfor det? Hvad siger du? Det er en myte, du står og skaber. Er det en myte, jeg står og skaber? Vi havde en i vores socialdemokratiske gruppe, som fortalte om, hvad priserne var. 2,5 euro nede syd for grænsen. Danske bøger på tysk bliver læst på tysk af det danske mindretal i Tyskland, fordi det er langt, langt billigere at købe, end det er for biblioteket at låne dem ud. Det virker jo helt tosset. Tyskland er... Det var det, jeg ville sige. Tilrum for tænden er dejligt. Jeg vil godt fremadrettet bede om nogle korte indlæg. Vi er alle tidspressede, og jeg har været meget hård. Jeg har lukket talerlisten, og der er flere, der rigtig meget gerne vil svare på indlæg fra de forskellige. Men der har jeg været rigtig hård, så det håber jeg, fordi vi skal være færdige. Men nu vil jeg give ordet til formanden. Der var nogle konkrete opfordringer, som jeg tænker, vi får svar på. Allerførst vil jeg sige tak for debatten, og så vil jeg sådan prøve at løbe lidt ned igennem. Lars, der er ingen tvivl om, at biblioteksfolk kan støtte politikere med relevant materiale. Og tak for tilsagnet om det. Politikerne skal bare bede om det. Med hensyn til Dan og Mark har jeg den bemærkning, jeg har respekt for jer. Respekt på den måde, at I bliver i foreningen og kritiserer.
Jeg har ikke så meget respekt for dem, der melder sig ud og kritiserer. Men jeg har jeg respekt for, I bliver der og kritiserer. Jeg er ikke enig, men det behøver jeg ikke at være. Og det er I sådan set heller ikke. Jeg vil godt tage fat på principperne. I den gruppe, jeg sad, der var de nærmest ufarlige, de principper. I jeres gruppe, der kastede det med bål og brand. Og sådan er det. Forretningsudvalget har besluttet at vedtage nogle principper for at melde ud, hvad forretningsudvalget og DB står for. Jeg synes, I skal være rigtig meget velkommen til at tage en debat. Så hørte jeg godt, at Pau gav ret i, og det kan man vel også gøre ved nærmere eftertanke og sige, de principper kunne ikke have sendt ud til debat og fået dem tilbage. Jo, nu har vi valgt denne her form, og jeg er ikke bange for at love, at nu har I fået principperne, og de er meldt ud. Hvis der kommer en god debat, eller hvis der er nogen, der melder tilbage, så melder tilbage til DB, så tager vi den på næste årsmøde, efter I har haft den ude omkring, og så skal vi se, om der er nogle af principperne, der trænger til at blive justeret, eller tilføjet nogle andre. Det er et tilsagn, jeg vil give jer, fordi jeg godt kan forstå, at man godt vil have de her principper ud og diskutere, og så kan man sige, jamen det er jo for sent, men nej, det er det ikke. Nu tager vi den stille og roligt forretningsudvalg, der består af flere politiske partier og fire faglige. De har besluttet det her, men det står der sådan, at om et år, når I har diskuteret dem godt og grundigt, eller kommer frem med nogle nye, så er det sådan. Og så må man være klar på, at det kan. Der kan blive uenighed om det. Forretningsudvalget arbejder kun i konsensus, og det gør forsamlinger op. Vi plejer ikke at stemme sådan noget som det her igennem. Men kommer der nogen, så må vi jo gøre det til næste år, hvor det er det store år. Så tak for bemærkningerne. Jeg skal undlade at sige, Mark, de bemærkninger, du også gjorde for en 3-4 år siden, de var møntet på foreningen også dengang. Havde du nogle negative kommentarer, og det har sådan set ikke noget imod. Det, jeg mangler, det er det samme, lidt som Sten, det er den her, der siger, okay, der er nogle ting, I skal ændre, og det skal I ændre sådan og sådan og sådan og sådan. Det er også velkommet. Det vil jeg bare sige. Med hensyn til Erland, så er vi jo meget påpasselige, Erland, med at udtrykke os i et klart sprog. Så klart, så alle kan se, hvad vi mener, så kan det godt være, at tidens tand taler for, at vi ikke kan komme igennem med det lige nu. Men det kunne jo også være, at det var sådan, at vi ønskede, at det skulle være sådan. Og det var det, vi gik ind for. Men besværligt, og jeg tager imod din udstrakte hånd med hensyn til, at du vil hjælpe os. Men det er altid svært at mene noget, som ikke eksisterer i øjeblikket, og alligevel mene det. Man kan jo godt mene noget, så, hvor forholdene er nogle andre i dag. Men du har ret i en pointe. Digitaliseringen og ophavsret, det er noget rigtig svært stof, som man skal være lang tid inde i. Derfor har vi også i DB brugt Harald fra Hjemmekronen i mange år til at udrede teksten for os, både i EU og hjemme i Danmark. Og det er svært stof. Indrømmet. Men vi har udtalt os så klart, som vi kunne, og så kan det godt være, at vi har trådt en skridt over stregen. Det må man sige. Tager vi debatten, Monas indlæg også nu her, eller kommer der en runde til om vedtægterne? Ja, der kommer en ny. Så gemmer jeg Mona lidt. Sten B., opbakning til foreningen. Dejligt. Det der med Signe og Pau, der vil have, at vi går lidt kraftigere på forlagene. Vi har sådan set prøvet det, som vi også sagde i beretningen, at skabe en konsensus, skabe dialoger. Det lykkedes ikke, dialogerne kom, det lykkedes ikke at skabe en enighed mellem E-regionen og de store forlag, Gyldendal og Langhardt og Ringhof. Det lykkedes ikke, desværre. Der er ingen tvivl om, at bibliotekerne ville stå så betydeligt bedre ved at have en fælles holdning eller en fælles løsning
Og den løsning har vi sagt i beretningerne, vil jeg godt gentage, den må DDB løse med licens og gøre det på en sådan måde, der kommer en fælles løsning. Vi hjælper selvfølgelig alt, hvad vi kan og skubber på, og skal nok sørge for, at man ikke fjerner sig så langt fra hinanden. Jeg sad til bords med Gyldendals direktør i går, og vi var enige om, at nu må det her, eller han sagde, nu må det her køre et stykke tid, og så skulle der være en fælles løsning. Det var vi totalt enige om. Jeg håber, vi får det for borgernes skyld, for måden at takle e-bøger i forhold til fysiske bøger på. Tak for opbakningen, Jørgen. Jeg har en lille historie, den er meget, meget kort. Da jeg kom i foreningen som formand, det er snart 8 år siden, der var der færre medlemmer af foreningen. Der var 273 kommuner, men der var færre medlemskommuner, end der er i dag set ud for de 98. Nu kan man altid sige, at der var mange flere, men der var mindre med. Det er ikke godt nok, når vi taber medlemmer i foreningen. Derfor har vi gjort os umage, kom rundt og besøge alle foreninger. Vi vender også skruen i munden. Jeg vil også gerne tillade mig at sige, at jeg er bekymret, men det er ikke nok, at jeg står som formand og siger, at jeg må være bekymret. Jeg må aktionere, jeg må gå i handling, og jeg må gøre noget ved det. Det, jeg sagde på beretningen, det var to ting. Når vi spørger dem, der melder sig ud, og det gør vi, hvorfor, så er det besparelser. Og så tilføjer jeg solidaritet, og det mener jeg stadigvæk. Vi går så over til punktet om indkommende forslag, og der er indkommet et forslag fra repræsentantskabet omkring strukturændringer, som også er udsendt rettidigt. Og jeg skal høre formanden, om vi motiverer forslaget, eller om vi skal gå til debatten. Nej. Så, og jeg skal bede om, at man forsøger at fatte sig i korthed. Den første taler er Per Monson, og derefter skal Jørgen Ryge Rasmussen holde sig klar. Jeg har nok sovet i timen her, hvor der har været høring om strukturdebatten, men jeg skal da lige lov for, at jeg vågnede sidste uge, da jeg forberedte mig til DB Syds generalforsamling og kom til den sidste side, hvor der stod, at medlemmer i kommuner, hvor politikerne har besluttet, altså personlige medlemmer i kommuner, hvor politikerne har besluttet, at kommunen ikke skal være medlem, skal fratages deres rettigheder i den her forening. Jeg har været personlig medlem i, jeg tror, over 30 år, og har altid betragtet mig som et personligt medlem. Det er mit personlige engagement, der har ført med i den her forening, og det betyder ikke, at jeg er ligeglad med, om min kommune er medlem eller ej. Da jeg blev biblioteksleder i Rangstrup, var kommunen ikke medlem, og jeg gjorde, hvad jeg kunne. Det var så desværre ikke nok for at få foreningen meldt ind. Men jeg fik alligevel lov til at sidde og være med til at lave DB's høringsoplæg imod brugerbetaling. Da jeg kom til Haderslev, var kommunen heller ikke medlem. Det er den blevet nu. Men mens jeg prøvede at få Haderslev til at blive medlem, fik jeg lov til at blive valgt ind i hovedbestyrelsen. Jeg fik lov til at blive formand for gruppe B, og det er jeg sådan set glad for. Den mulighed vil der ikke være nu. Nu er Haderslev medlem, og det er jeg glad for, men jeg er ikke glad for at være i en forening, som siger, at noget af det, der bærer os, det er, at vi støtter demokratiet. Og så siger man til folk, der gerne vil gå ind for det grundlag, ja, I kan komme ind måske til dobbelt pris, og I har ingen indflydelse. Det hører ingen steder hjemme. Jeg fatter det ikke. Så det er Jørgen Ryge Rasmussen og Hanne Pinux. Det har været en god, lang proces med tilblivelsen af de her selv nye vedtægter og en ny struktur. Det har været drøftet, det var på i diskussion på, til debat på sidste årsmøde. Det har været drøftet på nogle møder i repræsentantskabet. Det har været diskuteret på en række møder i forretningsudvalget.
det er blevet filet til, det er blevet ændret, der er sket påvirkninger af det oprindelige oplæg, sådan som man nu har et forslag, som faktisk, nu kan jeg så høre, at det ikke dækker alle synspunkter, men i hvert fald så er det vores opfattelse, når jeg siger vores, så er det fra gruppemødet i SF's fantastisk store gruppe, vores klare opfattelse, at det forslag, der ligger nu, er det forslag, der kan imødekomme den kritik, der faktisk har været af den lidt stivere struktur. Så fuld opbakning til forslaget, som det ligger. Vi mener, at det er en fordel, at vi nu har en struktur i Biblioteksforeningen, hvor vi faktisk siger, at man kan have regionale biblioteksforeninger, men man skal ikke. Og det gør jo altså, at det er virkelig meget mere fleksibelt. Man kan også dele de nuværende fysiske afgrænsninger op, sådan så man får nogen, der måske er mere, for nogen mere logiske. Det er frivilligt, det er frit at gøre det. Det er også frivilligt, hvilket aktivitetsniveau man har i de regionale biblioteksforeninger, eller i det regionale område. Så fuld opbakning fra vores gruppemøde. Ja, Hanne Pinjonske og Mark Bræ. Ja, DB er jo en interesseorganisation med en helt unik konstellation, og det ved I alle sammen. Altså det er unikt, at man sidder politikere og fagfolk sammen, og i forening driver et område frem. Det er super essentielt, at kommunerne er medlem. Vi kan være nok så mange personlige medlem. Det tæller ikke. Hvis ikke kommunerne er med, så har vi ikke nogen organisation. Så har vi ikke nogen interesseorganisation for bibliotekerne. Så vi har forsøgt med de her strukturændringer at gøre det bedste for at sikre, at man holder sig på som kommune. Og så er det ikke gjort med det. Så Mark var ikke med. Jamen, hvad er det lige, man kommer med? Hvad er det, der er unikt? Og det må vi jo arbejde på hele tiden. Det er hele tiden en ny tid, vi kommer ind i, og vi bliver på en eller anden måde markedsprøvet. Og vi må selvfølgelig også sætte os op imod det, og prøve på at levere en vare på de nye vilkår. Og det er der noget, vi øver os på, og der er jeg sikker på, at hele forretningsudvalget tager imod gode forslag. Fordi når ikke den gode sags tjeneste længere er nok, hvad er det så, vi skal diske op med? Folkebiblioteket er sammen med folkeskolerne jo helt essentielt i forhold til vores demokratiske dannelse. Og med vores tænker jeg på danskernes demokratiske dannelse. Og vi når jo ikke dem alle sammen, som man gør i folkeskolen. Man kan sige, at vi når måske nogle af dem, som går i privatskolerne, hvor folkeskolerne har resten, som vi også gerne vil have fat i. Og der skal vi da blive bedre. Men en af de områder, vi bliver bedre på, er jo netop at gå ind i hele e-bogsområdet, hvor vi måske især også ved hjælp af Nova kan nå nogle af de borgere, som i dag ikke rigtig får læst. Så derfor skal vi skal sikre, at vores biblioteker bliver ved med at være det stærke demokratiske omdrejningspunkt, som skal til for, at vi kan udvikle demokratiet. Og det har vi så forsøgt ved hjælp af de her strukturer, gør vores bidrag til, at kommunerne stadigvæk vil være med i foreningen, så vi kan støtte vores dygtige bibliotekspersonale til at drive det endnu længere frem. Ja, så er det mig. Kirsten Bolt holder sig klar. Først vil jeg gerne lige bede Michelle om at rejse sig op. Stille sig bag ved formanden. Læg hænderne på hans skuldre, fordi nu vil jeg nemlig gøre noget, som Vagn ikke er vant til, og for han ikke til at ryge op og ramme loftet, ja, så var det rart lige at have direktøren ved siden af. Jeg vil nemlig gerne rose Vagn, og jeg vil også gerne rose ledelsen for det her udspil. Og jeg tænkte, det ville være en voldsom oplevelse for Vagn, derfor måtte han hellere have en dygtig direktør i ryggen. Når jeg er bekymret for Danmarks Biblioteksforening, så er det fordi, jeg er meget optaget af den her unikke karakter, det er at være medlem. Der skal være eksklusivitet forbundet med at være med i en forening, hvor den er relevant og nærværende. Og de her vedtægter er et skridt i den rigtige retning. Og så er det rigtigt, der vil være kommuner, hvor frustrationerne vil stige over, at politikerne har truffet et forkert valg ved ikke at være med i biblioteksforeningen. Og jeg vil meget gerne bringe sin situation, hvor der bliver debat om politikernes disponeringer, når man vælger at trække sig ud af DB. Og hvor der er både et fagligt og et borgerligt engagement i, hvorfor er vi ikke med i en forening, der giver værdi? Skal vi lige have defineret værdien, eller skal vi arbejde videre med?
Og de her vedtægter er altså et skridt i den retning, hvor det bliver tydeligt, at det har en konsekvens, hvis byrådet vedtager ikke at være med i Danmarks Biblioteksforening. Og derfor synes jeg, det er positivt, at vi bevæger den her retning. Det kan godt være, at de skal skærpes. Det vil vi også gerne være med til at diskutere fremadrettet. Og derfor kan vi godt indstille, at de her vedtægter de bliver vedtaget i deres form. For det understreger, at det skal være eksklusivt at være medlem af Danmarks Biblioteksforening. Så det har en værdi for kommunerne, for det skal det have. Derfor stemmer vi for. Kirsten Bolt. Ja, jeg kan jo fortsætte der, hvor Mark slutter. Det har været rigtig meget til debat i forretningsudvalg og i repræsentantskab. Hvad gør vi med de her vedtægter? Hvordan skaber vi en stærk forening? Hvor der også er forskel på at være medlem og ikke være medlem. Og kommunerne er nu engang grundstammen i foreningen. Det er knaldhamrende vigtigt, at vi har rigtig mange aktive gruppe B'er med i foreningen. Men vi har taget bestik af den politiske virkelighed, vi er i. Der skal være forskel på, om en politisk beslutning i en kommune, om at kommunen er med eller ikke er med. Og det får konsekvenser for de ansatte. Derfor har vi valgt det her, og jeg står inden for det forslag, som forretningsudvalget lægger frem. Jeg vil så gerne lige gøre opmærksom på, at det vi vedtager i dag, det er vedtægtsændringerne. Den sidste side, prisstruktur osv., det er noget, der skal vedtages i forbindelse med budgetlægning af næste års budget, altså i repræsentantskabet til efteråret. Slut. Der er ikke flere indtegnet, og så ser det ud som om argumenter for imod, at vi skal skride til afstemning. Og I alle sammen fået nogle lyserøde stemmekort, og der er uddelt 244 stemmesedler. Og vi skal have valgt et par stemmetællere. Og der er forslag om Bente Nielsen fra Guldborgsund og Martin Lundgaard Let fra Ikast Brande. Jeg skal høre, om der er andre forslag. Ellers er de valgt. Bente Nielsen. Og da det er en vedtægtsændring, så skal der være 2/3 flertal blandt de tilstedeværende stemmeberettigede, for at det bliver godkendt. Ja? Er I klar? Så skal jeg bede dem, der kan stemme for strukturændringen, som er stillet af repræsentanter. Hvem kan stemme for bedesrække stemmekortet i vejret? Lige blive ved at holde op, indtil de har talt. Du har taget den ene hand. Godt. Så må I gerne tage ned. Og så de, der stemmer imod, bedes række kortet op.
Så må I gerne tage hænderne ned. 80 stemte for ændringsforslaget, 15 stemte imod. Så det er over 2/3, så forslaget er vedtaget.